Jeg får dig en ny cykel her. Hold trykket. Ja, det er stærkt. Ja, lidt. Nu er hun bare mere. Jeg trækker pengene i toppen. Desværre. Træk den. Yep. Det er flot. Problemer med at holde den. Ja, problemer med at holde den. Ja, det er ikke toppen. Det kan man godt se, hvor rullen har holdt i toppen. Ja, når jeg rammer loven. Kom så, Michael.